Traffic Team er en rådgivningsvirksomhed, der yder konsulentbistand til vejsektoren og beredskabet inden for det vejtekniske område. Vi udfærdiger trafikafviklingsplaner til vejarbejder, og disse planer tegnes i høj kvalitet og i flere formater, blandt andet i AutoCAD. Planerne leveres færdige og klar til myndighedsgodkendelse. Vi foretager konsekvensberegninger af trafikken ved vejarbejder på stærkt trafikerede veje. Alle beregninger kontrolleres af medarbejdere, som har gennemført kurset Vejen som arbejdsplads trin 3. Traffic Team udfører bygherretilsyn med afmærkning ved vejarbejder for Vejdirektoratet, Banedanmark og kommuner. Tilsynet udføres af en række meget kompetente medarbejdere med stor viden og erfaring inden for trafikafvikling, og de har alle en stor faglig baggrund fra beredskab og trafikområdet. Tilsynsmedarbejderne har naturligvis gennemgået og bestået Vejen som arbejdsplads trin 1 og 2 hos Vej EU og er disponible alle dage 24/7. Traffic Team tilbyder dagligt tilsyn med afmærkning i henhold til vejreglerne. Tilsynet køres enten i klientens køretøjer eller Traffic Teams egne professionelle tilsynskøretøjer. Tilsynet registreres professionelt ved hjælp af Fotodok. Traffic Team rådgiver alle, der har driftansvaret for brokonstruktioner i alle størrelser. Rådgivningen udføres af medarbejdere med alle de nødvendige kvalifikationer og mange års kompetence inden for området. Vi rådgiver og fører myndighedstilsyn med afvanding både i den daglige drift og i forbindelse med projekter. Traffic Team tilbyder rådgivning inden for drift og vedligehold samt overvågning og entreprisestyring af eksisterende signaludstyr. Vi tilbyder ligeledes rådgivning inden for belysning og øvrige tekniske installationer. Vi kan tilbyde konsulentbistand til bygherrer i forbindelse med udførelse af projekter, og sammen med bygherren garanterer vi en professionel projektledelse med levering af det rette projekt til tiden. Traffic Team har en række medarbejdere med stor faglig baggrund og erfaring fra politi, brand og redning. Derfor kan vi tilbyde udarbejdelse af beredskabsplaner samt daglig styring af beredskabet. Vi arbejder tæt sammen med de bedste rådgivere i branchen, hvilket betyder, at vores kunder altid får den mest optimale rådgivning. Som noget helt nyt introducerer Traffic Team en revolutionerende Traffic App. Traffic App vil åbne helt nye muligheder for hele vejsektoren og forventes tilgængelig i foråret 2015. Traffic Team forsøger til stadighed at være med, hvor tingene sker. Derfor åbner vi i 2015 afdelinger både i Aarhus og i Nyborg, hvor vi glæder os til at byde vores kunder velkommen.